Sårbarhed handler ikke om svaghed. Det er en del af det at være menneske. Vi har i projektet Empowering Older Adults interviewet ældre borgere på Fyn i Danmark. De har givet et indblik i, hvordan sårbarhed opleves i deres hverdag og i mødet med sundhedsvæsenet. Her er et eksempel fra projektet. Det er et interview med Hassan, der er 80 år gammel og flygtede fra Iran i 1980'erne. For eksempel, jeg er i en plejehjem. Jeg vil fortælle dem, at jeg har smerter. Hvis jeg kan ikke beskrive, hvilke smerter, så bliver misforståelse for dem. Ældre borgere med indvandrerbaggrund oplever ofte udfordringer i deres møde med sundhedsvæsenet. Sprogbarrierer skaber misforståelser, fejlbehandlinger og øget sårbarhed. Og hvis jeg kommer til læge og siger, at jeg har smerter på min mave, det ved jeg ikke, hvor i min mave. Nogle ting, de kommer i mave, og det er ikke mave. Det er til hjerte. Formålet med Empowering Older Adults er at skabe forståelse, refleksion og inspirere til handling. Sådan så vi som samfund og fagprofessionelle bedre kan møde ældre med respekt, omsorg og empati. Den økonomiske støtte fra Impetus har hjulpet os med at starte projektet op, men vi er langt fra færdige. Vi skal søge videre funding, så vi kan udvide projektet fra et regionalt til et nationalt forskningsprojekt. Vi vil implementere forskningsresultaterne i undervisning af sundhedsprofessionelle i hele Danmark. Og sidst, men ikke mindst, så vil vi få politikerne i tale, så systemet ikke skaber unødvendig sårbarhed.